Og nu en særlig sang fra Små Einsteins. Kom, klap nu med, for vi har gjort det godt. Hurra, hurra for rumski. Kom, buk eller nej, ja, også dig, for du hjælper os godt på vej. Og klap, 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 klap. Den kunst vi har set, vil vi klappe stort af. Kurve, kurve, komponisten til den skønne musik her i dag. Tchaikovsky, Tchaikovsky, hurra! Bravo, Tchaikovsky! Og her har vi så dagens musik. Her engang. Vi ses til den næste opgave. Små Einsteins på Disney Junior. Magien begynder her.